godt fortælle et eventyr. Og et eventyr, det skal først opleves, før det kan fortælles. Men nu begynder vinteren, og så sker der ikke så meget. Og lad os kigge os lidt omkring og se, hvad der sker. Se gråspurvene, de ligger og sover derovre. Og troldene, de ligger også og sover. Og skovløberen og hans familie, de sover alle sammen. Selv hanen sover. Og julemanden og hans familie sover. Og de små egern, de ligger og sover. Ja, endnu er alt stille og roligt. Men husk, i morgen er det den 1. december. Lige et øjeblik. Lad mig lige se troldehøjen. Hvor er troldebørnene? Jeg tror, der bliver brug for dig i nat. Du må hellere gøre dig klar. Men husk, det er kun i nat. For når den store viser nærmer sig et nyt døgn, så bliver tiden knap. Og når hanen galer, skal alting være på plads. Ligegyldigt, hvad troldebørnene finder på denne gang. Men julen skal reddes, og det er kun dig, der kan hjælpe dem. Og så kan et eventyr fortælles. Jeg skal nok være klar. Men kom, vi tager den med hjem. Se far, der er ingen her. Det er din søster. Hvor ville jeg ønske, at hun snakkede med dyrene. Så kunne jeg fortælle dem, at jeg bare ville hjælpe dem. Kom, det er ved at blive mørkt og koldt, og mor hun venter også derhjemme. Troldedrengen ramte hende med en sten. Jeg er så bange.
åbne skorlæber, så skal du ikke være bange. Han hjælper alle dyrene. Kan du huske, at grønbreden har fanget mig i og spærret mig i en kur? Der var der også det hjælp mig fri. Jo, det kan jeg nu godt huske. Kom, nu tager vi dig med hen til et gammelt skorlæbers hus. Så bliver du glad igen. Hvordan kan mennesker bare være så onde og gøre dyr på træde? Ja, lille mor, der er så meget, man ikke forstår. Se far, luk øjnene. Du skal ikke være bange, vi skal bare hjælpe dig. Lad den få lidt fred. Hvor slemt tror du, det er med den? Jamen altså, vingen er jo brækket, så den skal altså lige have ro og fred et par dage. Vi skal nok passe godt på den. Jamen det er jeg sikker på, men nu skal den bare have lov til at lige blive her og spise og drikke lidt, og så skal den nok komme ud i skoven om et par dage igen. Bare man kan fatte dem, der går og gør sådan noget. Ja, går og gør sådan underligt. Hvad er underligt? Jamen, der var ikke nogen fodspor. Fodspor? Hvad mener du? Jamen, det var ude i skoven. Der var kun sten, der lå der, men der var ikke nogen fodspor. Troldene. Jeg tror vel ikke, det er troldene. Åh nej, bare det ikke er troldene. Trolleungerne. Dem havde jeg jo helt glemt. Hvad er med dem? Ja, de har jo julemandens grøde. Julemandens grøde? Hvad mener du? Altså, trolleungerne, de har taget julemandens grøde. Nej, nu kan jeg ikke finde ud af, hvad menneskerne ønsker sig. Kom, vi bliver nødt til at finde de andre. Min søster skal nok klare sig. Tænk, hvis de havde fået øje på grøden og havde taget mad. Men hvad gør vi med grøden? Jeg har fået en idé. Vi gemmer grøden til i morgen, og så skal det rigtig sjovt. Men hvor har du tænkt, at vi skal gemme den? I den gamle bjørnegrøn. I bjørnegrøn? Er du rigtig klog, Tulle? Jeg vil ædes af en bjørn. Nu er du for dum. Det er vinter. Bjørnen sover. Hvad nu, hvis den vågner? Nu er du for dum. Selvfølgelig vågner bjørnen ikke, når det er vinter. Den er jo gået helt. Jeg kan godt gå med dig til grøn, men du går selv ind. Jeg kan ikke gå sådan ind i grøn. Hvad har du dine ben til? Kan du? Gå op ham! Selvfølgelig kan jeg gå på mine ben. Jeg kan ikke bære grøden. Grønki, lad os komme afsted. Med den i god tid i år. Hvad mener du? Jo, det er jo snart jul, og du ved jo, hvordan det plejer at gå. Nej, jeg vil ikke være uvenner med julemanden. Og vi har så travlt. Travlt? Hvad har vi travlt med? Jamen, vi skal have hele troldehytten gjort rent. Jo, rent! Jeg går lige ud og finder børnene. Hvorfor skal de pokker sådan noget? Nej. Godt hjælp med. Her er støvet, her er snavset, her er møvet, her er tjavset. Her er ikke særlig hyggeligt at bo. Her er rodet, her er snusket, her er siddet, her er smusket, her er krøllet, blusserne, hvor kan jeg tro? Sisk, sjask, pisk,
og skure. Sjas, pjæs, bis, bæs, fej, fej, skubbe, skubbe, fej, og skubbe en tur. Vask og vride, vask og gnide, okay. Vask den hvide, ja, ja, ja. Fej, fej, skubbe, skubbe, pusse, pusse, knuppe, knuppe, nu er det vasketid. Jeg kan engang ikke vente. Jeg føler alligevel ikke, at det bliver jul i år. Ikke jul? Hvad mener du? Oh nej, lad det ikke være sandt. Jeg tror måske, det er bedst, hvis vi begge to går ud og leder efter børnene. Skulle vi ikke hellere bare gå til julemandens hus? Julemandens hus? Ja, bare for en sikkerheds skyld. Jo, jo, lad os gøre det. De slemme troldeunger. De skal altid lave rav i dem. Nu må de da snart have lært det. Lille fe, giv dem en lærestreg. Sæt dem på en prøve. Ja, det kunne være sjovt. Jeg tager straks en sted. Det forstår jeg ikke. Hvad forstår du ikke? Jeg kan ikke finde prøven. Nå, så tag en anden. En anden grød? Det er koldt, det er vinter, det er sne. Det er snart jul. Vi skal have risengrød med en stor smørkant og med ekstra kanelmos. Risengrød! Det er risengrød. Der er blød. Og kanelmos brød, det kan skorpens brød. Men selv ikke måske en lille kør. Men grøden er væk. Er væk? Hvad mener du? Ja, hvad mener du? Grøden er væk. Jeg kan ikke finde den. Jamen, den kan ikke sådan bare blive væk. Kom, mor, vi hjælper dig med at finde den. Det hjælper ikke noget. Jeg har allerede lidt over alt. Ingen grød, ingen grød. Hvordan skal far nu finde ud af, hvad menneskene ønsker sig? Menneskene ønsker? Jamen, så hjælp mig nok, kone. Det er jo det, jeg prøver på. Jeg har jo let efter grøden. Hvad gør jeg bare? Det er ikke noget at gøre. Uden grøden, ingen. Hvem kan bare have glæde af at tage gryn? Ja, hvem tror du? Hvem prøver på at ødelægge julen hvert år? Trolleungerne. Tror I virkelig, at trolleungerne har taget gryden for at drede julemanden og menneskerne? De er bare så onde, de trolleunger. Bare jeg kunne få fat i de trolleunger. Kom far, vi går alle sammen til Troldehøjen. Ja, kom far, og så banker vi den ud, kommer frem. Det er alt for farligt, og I er alt for små. Jamen far, vi føler bare skovens dyr til at hjælpe os. Nej, far har ret. Og hvordan skulle skovens dyr kunne hjælpe jer? Hop nu i seng med jer. Men skovens dyr har så tit hjulpet os. Ja, det har de. Ja, det har de sikkert. Men hør du, hvad mor siger? Ellers får I ingen risengrød. Uden grøn, som heller en grød. Nu går I seng med jer. Så leder vi igen endnu en gang. Kom, vi spørger skovens dyr, om de har set noget. Ja, vi skal nok hjælpe os. Vi kommer for sent! Nej, du forskrækker dem bare. Jamen, hvad gør vi nu? Hørte du, hvad de sagde? Ja, de vil finde skovens dyr. Ja, jeg får en idé. Jeg får en idé til, hvordan vi kan hjælpe skovens dyr og give vores børn en lærestreg. Hvad mener du? Jo, vi skal bruge... Jamen, så fortæl dog. Jamen, det var det, jeg var lige i gang med. Så fortæl dog! Ej, nu gider jeg slet ikke. Du må vente til i morgen. Det kan jeg da ikke. Du bliver nødt til at fortælle det. Nej, hold nu op med det, Pjat. Vi skal bruge... Stavfilm! Trolleungerne skal have sig en lærestreg. Det må de kunne lære af. I nat, og kun i nat, vil alting kunne ske. 1, 2, 3, og bjørne bliver et til. Husk det nu. En lærestreg skal vi have. Den er her altså ikke. Nu har vi lidt over alt. Jeg forstår det ikke. Jeg må overfinde gryen. Jeg må gå til Troldehøjen. Til Troldehøjen? Hvorfor? Ja, hvis nu troldungen har taget den og givet den til troldemor. Godt nok kan troldemutter og troldefar der lige at drille. Men ødelægge julen, det vil de da aldrig gøre.
Jeg forstår det heller ikke. Men hvem kan ellers finde på at tage gryn? Ja, du har ret. Nu går jeg til Troldehøjen, og så... Så går jeg med dig. Jeg kigger lige til børnene. Nej, det skal du ikke. Det er alt for langt, og det er koldt. Hvad så, hvis troldene har gryden? Så kan du ikke bære den store tung gryde alene, og slet ikke igennem skoven. Troldefatter kan hjælpe mig at bære gryden tilbage. Hvad så, hvis det ikke er dem, ham, der har gryden? Hvis jeg kender troldehunde ret, så har de gryden. Hvor er børnene? De er vel i deres seng? Nej, de er væk. Skovens dyr. Skovens dyr? Hvad mener du? De snakker nu om, de vil få skovens dyr til at hjælpe sig. Kom, vi må ud og finde dem. Hjørnespor. Du tror vel ikke? Nej, det kunne de ikke finde på. Hvad laver bjørnene her ved mit hus? De ligger der i vinterhi. Se, der er troldespor. Troldespor? Bjørnespor? Du tror vel ikke? Måske har børnene ret? Skovensdyr. Jeg tror børnene har ret. Vi må finde. Skovfen! Snus som ræve vil ikke kunne hjælpe børnene, uden at de vil op det. Blot husk, at kun i nat vil alting kunne ske. Så hjælp dem I skal, uden at de vil lægge mærke til. Det var en rigtig god idé, min pige. Ja, så kan de alle sammen lære noget. Rigtig god idé. Ja, men jeg tror lige, jeg vil drille trådungerne lidt mere. Nu skal de få sådan en sang. Forkerte? Ja, børn får voksengaver. Er voksne for børnegaver? Nej, jeg tør altså ikke.
Kun for sjov. Jeg synes, det plejer at gå galt, når I laver noget. Kun for sjov. Det er måske det. Jeg mener bare, hvis jeg gør, hvad I bad mig om, så ville I også få en voksen gave. Nej, det har vi slet ikke tænkt over. Så giver vi selv sådan noget. Okay, jeg gør, hvad I bad mig om. Når julegrømmelæder skal være omvendt. Voksen gave bliver til børnekær, og børnekær bliver til voksen gave. Sig en dejlig jul! Nej, stop, du må ikke. Det er fejret, nu er det for sent. Gemmer grød i grønnen. Er hun ikke bare god? Men hun er også min datter. For hekse julegrydens. Det kunne selv jeg ikke have fundet på. Jeg lader bare troldungerne blive i den tro. Det er sent, I skal sove. Kan I nu se at slukke lyset? Jamen, ja. Godnat. Godnat, lille gråsbo. Hvem er du? Jeg er skorfæn. Skorfæn? Dig, der hjælper alle dyr, der lider af nød. Ja, og nu vil jeg hjælpe jer. Hvordan vil du hjælpe os? I nat vil jeg give mennesker og dyr evnen til at tale og forstå hinanden. Hvad mener du? I nat vil mennesker og dyr her i skoven tale det samme sprog. Men menneskene sover. Hvordan skal jeg kunne snakke med dem nu? Jeg skal ud og hjælpe de andre med at finde julemandskuddet. Kan det ikke vente til i morgen? Når det er lyst? Det er kun i nat, jeg kan give jer evnen til at tale og forstå hinanden. Og det er kun julegrøden, julemandens kone laver den 1. december om morgenen, som julemanden kan lugte, hvad alle ønsker sig. Så tiden er knap. Blot husk, at det første halvdagen skal I være tilbage. Men min vinge... Tak, kære skovfæn. At tale sammen er en gave, men det vil kun ske en måde. Skynd dig. Husk, første handegave skal alt være noget. Hold op! I må hjælpe mig! Hvad sker der? Vi skal skynde os. Vi skal afsted. Afsted? Hvor skal vi hen? Hvad sker der? Skynd dig nu. Vi har kun en af. Vi skal finde de andre. De andre? Hvad mener du? De andre bliver i skoven. Men hvordan kan det egentlig være, at forstå, hvad du siger? Senere, stå på mig. Tiden er klar. Ja. Ja, skynd jer nu, inden det er for sent. Åh, det er et rigtigt juleeventyr med spænding og spas. Aha. Hvorfor vækker I os? Undskyld her, fru Bjørn. Svar mig! Hvad laver I her? De vil bare bringe jer en grød.
En gryde? Hvad skal jeg med en gryde? Hvis du bliver sultne, kunne I lave noget mad? Lave mad? I må være tavlige! Tror I ikke, at bjørnemor har andet at lave, end at lave mad? Jamen, så går vi igen. Nej, hov, vent! Jeg synes, jeg kender den gryde. Kender gryden? Nej, det tror jeg ikke. Det er bare en gammel gryde, vi har fundet. Fundet? Hvor har I fundet den? Hvis jeg ikke tager meget fejl, så er det julemandens gryde. Ud med sproget! Er det julemandens gryde? Nej, nej, det er det ikke. Bare en gammel gryde. Hvor har I fundet den? Ja, hvor har I fundet den? Og ikke noget med at lyve. Nej, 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 nej. Det der, det går ikke. Er det julemandens gryde? Hvad gør vi nu? Det ved jeg ikke. Vi er ikke tørre til at vi kan løfte dem. Vi må kravle under dem. Kravle under dem? Det er kun mig, der får gode idéer. Var du tavlig? Tavlig, hvad mener du? Hvad mener du? Søster! Du er fri igen! Men er du okay? Ja, jeg har det fint. De vil bare hjælpe mig. Ja, det ved jeg. Jeg var ikke senere. For kun i nat. Børnene hjælper at forstå os. Hvad siger du, at de forstår, hvad vi siger? Hej med jer. Kan I hjælpe os? Ja, vi vil da i hvert fald prøve på det. De forstod, hvad jeg sagde. Det er det. Det var det, jeg sagde. Men ikke mere pjat. Vi har travlt. Hej dag. Nej, menneskebørn. Bare til det rundt. Vi gør ikke noget. Vi vil bare hjælpe jer. Vil I hjælpe os? Vil I prøve at fange os, før vi ses frem? Ja, så der troede jeg lige. Nej, hvorfor skulle vi da det? For at tjene penge. Nemlig, ja. Hvor I skøre. Det er jo skålæbernes børn. Men vi er travlt. Vi skal finde julemandens gryde. Julemandens gryde? Ja. Julemandens gryde? Julemandens gryde? Ja, julemandens gryde. Hvor ved du fra? At gryden er væk. Vi så trolddrengerne komme med den, inden trolddrengen ramte mig med stenskyrtingen. Trolde? Ja, og skovfeen, hun hjalp mig med vingen. Skovfeen? Ja, det er hendes far, der er skovens vagter. De findes virkelig alle sammen. Det er ikke noget eventyr. De findes, men vi har travlt. Ja, men hvad gør vi så nu? Tænker over, hvor det muligvis kunne være. I en troldebog måske? Nej, det tror jeg det ikke. Ikke med julemandens gryde. Ærgrej, du kan da kravle op i det allerhøjeste træ, og så kan du se, hvor troldene eller gryden måske er henne. Skal jeg kravle op i træet og se efter troldene, men hvorfor ikke? Ærgrej! Kan du se noget? Nej, jeg tager ikke op med øjnene. Hvorfor ikke? Fordi jeg har øjneskræk. Du er da ikke øjneskræk. Du er der. Er jeg ikke? Nej, du er ikke. Åbne dine øjne, så du kan se noget. Okay. Det er jo helt mørkt. Nå ja, det er jo nat. Men hvad gør vi så nu? Vi må gå til skovens vogter. Ja, det gør vi. Vi går til skovens vogter og spørger ham til råds. Kom så, vi skal afsted. Kom så, Jan. Vi skal afsted. Okay. Du skal op og huske at grave ned igen. Nå ja, jeg er jo ikke flyver. Nå, hvad er det, vi prøver? Skal du så? Du har lige sagt lidt fra muldvarpen. Se dig for. Nu skal vi have en forfra. Skynd jer at komme, trolde. Har gemt julemandens gryde den gamle bjørnegrotte? Bjørnegrotten! En for alle og alle for julemanden! Hvem siger, at vi gider hjælpe jer? I vil bare ødelægge julen, det gør klaver. Og hvad laver I med julemandens gryde i bjørnegrøn? I kan tro, han bliver gal. Undskyld, vil I ikke nok hjælpe os? Hvad skal jeg med bjørnegrøn? Kom ind, når du bjørne og hente grøden. Nej, det gør jeg ikke. Det tør jeg ikke.
Jo, Mulvarp, det er du nødt til. Du er nødt til at redde julen, og det ved du godt, Mulvarp. Vi skal nok hjælpe dig, det ved du. Ja, det har de nu ret i. Jeg er kravlet op i træet, og jeg er ikke et jordærn. Ja, Mulvarp, hvorfor skulle vi ellers gå og redde op? Hvis det alligevel ikke blev jul. Okay, de har ret. Jeg skal nok gøre det. Hvad venter vi på? Lad os komme afsted! Hurra for Mulvarpen! Sikke mange klokke står, træt ved træet tiden går. Endelig er min lille ven, hvor vi nu skal hen. Til grønten går, vi alle sammen i juleflok. For med vandet, så suser vi afsted. Nej, ven, nu list, du sjov lille nissemand. Ja, hvad laver I her? I ved jo godt, at skal ro i skoven om natten. Vi skal skynde os. Skynd jer. Hvorhen? Til bjørnegrotten. Hvad laver I ved bjørnegrotten midt om natten? Tolleungerne har gemt julemandens skyde ved bjørnegrotten. Hvad har I? Altid er der problemer med jer. Altid skal I drille julemanden. Hvorfor? Det står i trolleloven. Trollelov. Jeg skal give jer trollelov. Hvordan skal... Ja, julemor, nu kommer julegrød. Bjørnene sover vintersøvn. Dem kan vi altså ikke væk. Nej, I må ikke bryde ind i naturens orden. Det ved vi godt. Det gør vi heller ikke. Mulvarpen hjælper os. Mulvarpen hjælper? Hvordan? Jeg graver. Kom nu, har vi ikke tid til, tiden løber. Tager du med dem? Så går jeg tilbage og gør klar til grødkogningen. Ja, gør du det, lille mor. I hvor jeg glæder mig. Ja, hurra for Mulvarpen. Han bliver nattens helt, og hvor var det snedig af skovens heks og for heksegryden. Haha, tænk at deres narestreger nu skal gå ud over dem selv. Ja, hvis det altså ikke lykkes at finde gryden. Jeg ser lige til børnene. Ja, gør du lige det? Åh nej, det er væk. Hvad, børnene? Fuglen er væk. Nej, ved du hvad, så er det jo troldeungerne, der har været spil igen. Trollene? Så må vi altså ud og finde børnene. Ja, vi skal ud i skoven og lede efter dem. Kom, hvert minut tæller. Solen så snart op, og så er det for sent. Skynd. Snart galler han. Skynd os. Snart galler han. Snart galler han. Og så er det for sent. Kom, jeg får en idé. Vi fanger hanen. Ja, så kan det ikke gale. Hvad med solen? Den står jeg alligevel op. Jo, men skovfien, hun sagde ved hanegale. Men så lad os komme afsted. Eam, I bliver her og holder vagt. Hold øjnene åbne. Jeg er hanen. Jeg er super sej. Ingen kan stå mål med mig. Jeg bestemmer, hvornår solen står op. Kom og se min flotte hanekrop. Pris. Hvem har været julen med sig galt?
øjne, jeg får græd. Jeg skal nok hjælpe. Gryden er fri! Hurra! Så, nu må I bringe gryden tilbage til julemanden. Vi? Hvorfor skal vi? Det var jo jer, der tog den. Men julemanden er sikkert meget vred. Og heksen har på heksen. Har heksen for hekset den? Ja, hun har. Det er lige mig. Tilbage med gryden. Så får vi kun voksengaver i år. Så kan I måske bedre tænke jer om en anden gang. Så Hagen, nu må du gerne gære så højt og smukt, som du plejer. Åh, det var da godt. Så lykkedes det alligevel. Julemanden fik sin bryde, og trolleungerne fik deres straf. Ja, så bliver det jul alligevel. Og tænk engang, vi er fundet den 1. december. Eller der måske resten af måneden. Ja, det var sjovt. Det var et rigtigt juleeventyr. Sang, stjernen sidder